fisk. Prøv at se den der. Ej, den er stor. Baglæns, baglæns. Ui, den var stor, den der. Prøv lige til her, ålgræs. Oh, den var stor. Ikke længere frem, Claus. Her fisker vi om efteråret, og tit oplever man løsreven ålegræs drivende frit i vandet. Det kan være et stort problem. Ja. Den er god. Altså, det er en rigtig fin fisk. Ja, det er godt, det. Ah, den er faktisk heller ikke større, men det var et godt hug. Kunne jeg eventuelt bede om en lille serviceydelse? Jeg kan bare lige gå net den for dig. Så giver du net min fisk. Ja. 45. 45? Det er mindst 50. Bare straks i gang med at nedgøre min fisk. Over 50. Helt klart. Jeg har ålgræs på ved at kaste. Det er altså ikke så dumt. Det der, det kunne man overveje lidt på blink også. Det er meget irriterende, alt det ålgræs at drive rundt her. Men det kan altså løses med sådan en, bare en lille simpel løsning. Sådan et loop af noget 0,45 nylon, der ligger rundt om krogen her. Så glider ålgræsset bare af på det og forsvinder, og så kan vi fiske igennem det. Og fisken, den bliver fint kroget. Den bøjer lige til siden, og fisken hugger den her, for at komme krogen. Lige før Claus han fik den her fisk, ja, der havde jeg faktisk tre fisk helt med helt ind og vende, som ikke tog blinke. Og grunden til det var, at der sad ålgræs på, selvom jeg kører med en lille enkelkrog, den mindste jeg overhovedet kan finde. Men det der med fluen der, og så det der ålgræsbeskytter der, det, er altså, det gør altså bare forskellen. Fordi når det der græs det sidder på, så tager de altså ikke blinke. Men til næste gang jeg skal ud, så vil jeg da overveje at prøve at binde sådan en. Jamen prøv nu, du går godt nok lige i vejen, men du kan godt lige gå for os lidt. Så jeg lusker lidt bagefter med den her. Det er for farligt. Du går bare for os. Bare går dernede, jeg kan. Ja, mange. Men de tager dem altså ikke, når der hænger sådan en ålgræsbord på. Sådan. Nej! Hvor er den sgu? Ja, det var en rimelig vild fisk, der tog på, ja, det er sådan noget knedøbt vand, jo bare hammer på og røger ud af vandet med det samme. Og væk. Det fungerer da i hvert fald fint. Øj, åh! Ja, nej! Det var tredje gang, de to. Ja, er det. Jeg bliver fuldstændig savt midt over med den grødbeskytter der. Tre gange var den bare hen og jang! Fisk over mål. Er du sikker? Ja, ja. Den er fin krog, på trods af, at vi har gjort, hvad vi kan for at beskytte krogen. Har de set den så? Nu er der et eller andet der. Ja, der er bare. Nej. Den er bedre. Den er bedre. Ja. Yeah. Jeg tænker. Nej, der faldt den af. Nå. Ja, når der er så meget grøde, som der er nu, så er der faktisk kun én mulighed. Det er en lille spinkel enkelkrog, som jeg kører med i dag. Den får rigtig godt fast. Altså mange af de der små fisk her, de sidder sådan helt i det yderste her. Hvilket jo også er godt nok for fisken, altså, når ikke de er så store alle sammen. Der var den! Sådan! Ah, det var godt! Ja. Den er kun lige. Den er nok
53, den der. Ja, 50. Det kan vi da næsten godt blive enige om. De er lige inden for røret her. Så, så, så. Se der, se du der, se du der. Døj, den så fin ud. Åh, fin ud. Ej, så var den efter igen til sidst. Se der, vi kan jo fange dem. Ej, det er fuldstændig ligegyldigt. Det var også en 55'er, den der. Så den lige i bølgen, da den lige kom ved en siden til. Det er simpelthen katastrofalt. Der var den. Jeg ligesom kunne fornemme, der ikke var ålgræs på blinket eller på krogen. Og det er godt nok frustrerende, fordi der er masser af fisk her. Men her kunne jeg mærke gangen på blinket. Det er sådan fortsat derindad, og så er der en med det samme. Så sejrer jeg lige over det. Det er nogle fine fisk, der er her i dag. Altså. Det er så røg den så. Det var altså en stor fisk.